Uddannelse er vigtigt, men som iværksætter behøver du ikke altid at have lange videregående uddannelser. Alternativet kommer fordomme til livs. Det er hårdt arbejde, og vi ved, at du vil yde dit bedste. Alternativet har en idé, men det er din idé, der skaber virksomheden. Vi kan ikke alle opfinde det dybe tallerken, men det skal du ikke være frustreret over. Alternativet sætter iværksætteri på skoleskemaet. Alternativet kommer fordomme til livs.